hvad den hedder. Og I kan se, at man har ekstra liv, end man plejer. Så ja. Så ja, lad os snakke ham her. Anden gang. PvP. Nok lidt bedre med PvP end den anden. Og IP'en i beskrivelsen. Der kommer også, eller jeg ved ikke lige, hvilken video kommer først ud, eller SG'en, eller denne her PvP-video. Det ved jeg ikke lige nu. Det skal de finde ud af. De kommer sikkert op i morgen. Eller, ja, for jer er det i dag. For mig er det i morgen. Jeg sidder her om aftenen og spiller. Og dør for hårdt. 3 gange død. Når jeg dør 5 gange, så stopper jeg. Nej. Når jeg dør 10 gange, så stopper jeg episoden. Eller videoen hedder det. Hacker. Lol. Nej. Help me. Help me. Help me. Ah. Jeg går sådan, så dør jeg hurtigere. Og igen tager vi PP igen. Og det var 4 gange vi døde. Hacker. Ej, ved det ikke. Gør jeg ikke hacker. Ned i hullet med dig. Shit. Jeg kommer til at trykke på et program, hvor man skriver på. Lige meget. Dø. Så ja, jeg ved ikke, hvor mange kills jeg har. Jeg tror, noget med 100 eller sådan noget. Spiller han meget. Så ja. Er det lidt hack det der, eller hvad? Nu tror jeg. Nå ja. Det var ikke lige 6. gang eller sådan noget. Så ja. Lad os snakke nogen. Hvis de dræber ham der. Kan jeg slet ikke ramme, eller hvad? Jeg bruger ingen syv på dem her. Mærkeligt. Okay. Come on. Shit. Right, vent om det der. Et slag til. Så ja. Dø. Shit. Så ja.
ved ikke, hvor mange gange jeg døde eller noget. Men, ja. En kjole der. Kan ikke snart dø. Sådan der. Jeg tror, jeg har stoppet episoden her. Det var alt for mig i dag. Så ja.